Og ved at blive indtaget af store, flotte sejlskibe, der deltager i The Tall Ships Races. Og kapsejladsen fra Antwerpen til Skagen er gået så hurtigt, at den nordiske verdensby pludselig har fået travlt med at byde velkommen. Til daglig dansk salgsdirektør og norsk tandlæge bosat i Aalborg, nu under Tall Ships Races Liaison Officers for det norske skib Statsraad Lehmkuhl. Men vi vil ringe op her klokken, var det 8 i morges, ja, at den kom i dag i stedet for i morgen, så det var ude af vagten hurtigt. Ja, det gik hurtigere end ventet. En stiv kuling i den helt rigtige retning sendte alle skibe i ekspresfart fra Antwerpen til mållinjen ved Skagen Fyr. Lehmkuhl ligger forløbig på førstepladsen. Han har begyndt at hjælpe, han der ikke, eller hvad? Blandt andet takket være danske Torben, der er en del af den faste besætning. Jamen, det har været en perfekt sejlads. Vi har sejlet cirka med en gennemsnitsfart på næsten 10 knop. Ankomsten til Aalborg er noget helt specielt. Jamen, det er perfekt, fordi jeg kommer selv fra Hirtshals, så familien og folk de kommer på besøg, og der er mange, der ikke har set skibet før. Besøgende skal der nok komme masser af de næste dage, og det 98 meter lange norske barkriggede skoleskib med plads til 150 overnattende og i øvrigt over 2.000 kvadratmeter sejl kan nok tage pusten fra en besøgende. Men det er et flot skib. Det er et af de flotste herude, synes jeg. Det er anden gang Peter og Ulf servicerer Lehmkuhl i Aalborg. Så går vi ombord her. Så skal vi ind og byde dem velkommen. Og give dem en masse praktiske ting, nogle trøjer, og vi har et program, vi skal gennemgå sammen med dem. Og så tager I og går over med det gift der. Foreløbig har Torben ingen ambition om at kravle op af karrierestigen og blive styrmand. Det er noget af det arbejde, jeg bedst kan lide ombord, det er at tage ankeret op. Der er noget tungt over det. Store svenskene eller ting og sager, det er godt. Så vidt jeg ved, så har vi t-shirts med til 156. Torben har styr på tovværket. Nordjyden har sejlet det meste af sit liv. Det er bare fantastisk for min del. Jeg kunne ikke drømme om andet. Og af de skibe, han har sejlet med, er Lehmkuhl noget særligt. Det er det. Det er mit skib. Nej, Torben har ikke tænkt sig at afmønstre lige med det samme. Til gengæld må Ulf og Peter forlade skibet efter en kort visit. De har nogle få spørgsmål, som vi skal hjem og klare på dem nu med noget deltagelse i go-kart-konkurrencer og andre små. Ja, sådan små ting med kjøretilladelse for at få leverancer ind til skib og sådan rent praktiske ting. Ja. En del af de mange trainees må også sige farvel til Lehmkuhl, og det sker med manér. Jo, de store sejlskibe er kommet til Aalborg. Det er det, ja. Og i morgen aften, der sender vi direkte fra kajen i Aalborg.